Goddag, mit navn er Rasmus Arns. Jeg er psykolog i Aarhus. Hvordan vælger man, om man skal til psykolog? Er det nu nødvendigt, og kan terapi hjælpe? Svaret på det sidste er ja. For det første er det videnskabeligt bevist, at terapi virker, og for det andet er min erfaring, at folk, der går herfra, oplever reelt bedre livskvalitet. Hvordan vælger du så den rigtige psykolog? Selv er jeg velkvalificeret. Jeg er universitetsuddannet psykolog og autoriseret af Psykolognævnet og specialistgodkendt af Dansk Psykologforening. Så har jeg arbejdet i over 10 år med folk, der er besværet af angst og depression, stress, spiseforstyrrelser og ringe selvværd og problematiske forhold til andre mennesker. Du er meget velkommen til at ringe til mig på telefon 28 91 71 20 eller kig på min hjemmeside, hvis der er noget, du er interesseret i.